Nu spiller de med lange bolde i stedet for, vi taler altså 50-60 meter lange bolde. Velkommen tilbage, hvor vi lægger ud med vores Superliga-quiz. Husk som sagt, hvis I gerne vil deltage og smadre Stig Tøfting i den her quiz, så skal I gå ind på vores hjemmeside, som er kanal9.dk, og der kan I altså se, hvordan I tilmelder jer. Og René Rasmussen fra Odense, det har du gjort. Velkommen til. Jo, tak. OB har jeg hørt, du er fan af. Hvad siger du til al den virak, der har været herovre? Det har været lidt tungt periode at komme igennem, men det ser ud til at vende nu, så det er rigtig godt. De mangler en træner sådan på den lange bane og en sportsdirektør. Hvem ser du helst skal stå i spidsen for de strivede? Jamen, nu er vi jo en klub med traditioner, så vi kan jo godt lide vores egne folk, så Helve er jo en god mand at have på sportsdirektøren, og så jeg gerne Schönberg som træner. To gode bud, René, i hvert fald. Nu skal du quizze i hvert fald. Jeg sidder med spørgsmålene her. Inden da, så skal jeg lige ridse reglerne op. Der er Stig for altså 10 spørgsmål om Superligaen. I har 60 sekunder til at svare på de her spørgsmål. Sig pas, hvis ikke du kan svare på dem, og så iler jeg videre til det næste. Den, der har svaret rigtigt på flest, vinder naturligvis dagens præmie, som er et quizspil eller en radio. Og Stig, vi skal lige have lukket ned for dig her. Lidt musik. Lav batteriniveau. Jeg håber ikke får nogen indflydelse på... Den går ud efter 10 sekunder. Skal jeg lige være sikker på, at Stig er helt væk fra månen? Det plejer han at være. René, vi starter her. Spørgsmål 1 kommer her. FC Midtjylland har 4 afrikanere i truppen. Hvilket land kommer de fra? Nigeria. Dennis Rommedal spiller til daglig i græsk fodbold. Hvilken klub har han spillet for i Danmark? Lyngby. Hvilket stort dansk fodboldår blev FC København dannet? 1992. Hvilken kamp var der flest tilskuere til her i den her Superliga-weekend? Pas. FC Nordsjællands Nikolaj Stokholm har spillet for 2 andre Superliga-klubber. Kan du nævne en? OB. Lyngby-træner Niels Frederiksen er egentlig underdirektør i en stor dansk virksomhed. Hvilken? TDC. Michael Krondali har scoret 8 Superliga-mål den her sæson. Hvor mange af dem er på straffespark? 5. Indimellem PSV Eindhoven og AaB har Kasper Bøhlund spillet i en tysk klub. Hvilken? Borussia Mönchengladbach. Hvilket Superliga-hold skal kigge længst tilbage i kalenderen for at finde en ligasejr? Horsens. Horsens. Det var ikke rigtigt. Men ellers var gode spørgsmål her, eller svar, René. Nu lukker vi ned for Stig, og så kan vi se om Stig. Snydetiden er over. Var han god? Ja, det synes jeg faktisk, han var. Så nu må vi se, om du er god. Jeg har aldrig tabt til en Fynbo. Vi starter her, Stig. Spørgsmål 1. FC Midtjylland har 4 afrikanere i truppen. Hvilket land kommer de fra? Kenya. Dennis Rommedal spiller til daglig i græsk fodbold. Hvilken klub har han spillet for i Danmark? Lyngby. Hvilket stort dansk fodboldår blev FC København dannet? Pas. Hvilken kamp var der flest tilskuere til i Superligaen i den her weekend? FC Nordsjælland Lyngby. FC Nordsjællands Nikolaj Stokholm har spillet for 2 andre Superliga-klubber. Kan du nævne en af dem? OB. Lyngby-træner Niels Frederiksen er egentlig underdirektør i en stor dansk virksomhed. Hvilken? Danske Bank. Michael Krondali har scoret 8 Superliga-mål den her sæson. Hvor mange af dem er på straffespark? 3. Indimellem PSV Eindhoven og AaB har Kasper Bøhlund spillet i en tysk klub. Hvilken? Gladbach. Hvilket Superliga-hold skal kigge længst tilbage i kalenderen for at finde en ligasejr? Pas. Kun en spiller fra en dansk klub startede inde i alle Danmarks VM-kampe i sommer. Hvem var det? Pas. Martin Jørgensen. Godt. Jeg var... ja, fint. Er du tilfreds sådan? Nej, jeg er jo sindssyg, Peter. Ikke den her gang. Ikke den her gang? Jamen, altså, du kan kigge derover, så kan du se, om du bliver tilfreds, når du ser, om du altså har formået at... Ja. René, du vandt ikke, men uafgjort, det bliver næsten også til en præmie, synes jeg. Der er det her quizspil eller en radio. Hvad vil du helst have? Jamen, så tror jeg prøver det der quizspil og inviterer vennerne over. Sådan skal det være. Vi sender det her med posten til Fyns Land. Det lyder rigtig godt. Tak fordi du deltog. Det var godt. Hej. Hej. Og hvis I andre altså har lyst til at deltage i vores quiz, så skal I gå ind på vores hjemmeside. Den hedder kanal9.dk, og der kan I altså læse, hvordan I tilmelder konkurrencen.